jeg hedder Christella. Jeg er 37 år. Jeg bor faktisk til daglig i Aalborg sammen med min søn Emil på 16, der i dag har fået æren som kameramand. Jeg kan med i historie og i kulturarvsformidling, og jeg har brugt rigtig meget tid heroppe i de gamle bunker fra 2. verdenskrig blandt andet, og Vorgård Slot har jeg også arbejdet meget med på at finde nogle alternative formidlingsløsninger. Det prøver jeg lige at vise jer lidt. Hej, Christella her. Jeg står heroppe på 10. batteri oppe i Hirtshals, fordi heroppe har jeg brugt virkelig mange timer. Jeg er mega passioneret omkring besættelsestiden, fordi min farfar han var modstandsmand, udvalgs Odde, så det er kørt i generationer. Og heroppe i Hirtshals har vi lige nu haft sådan en brochure her. Ikke noget galt med den, men den er måske ikke så børnevenlig. Så det gjorde jeg noget ved, fordi jeg har arbejdet heroppe i et par år. Så jeg har faktisk lavet en brochure til 10. batteri på Hirtshals Bunkermuseum, der henvender sig til børn. Og det her det er fortællingen om den tyske soldat Hansi, som har levet heroppe under 2. verdenskrig. Den har været i produktion her i samarbejde med Vendsyssel Historiske Museum. Og den er her desværre ikke mere, men noget af det indgår nu i deres skoletjenestesforløb, hvor man blandt andet kan komme på skattejagt og vinde sådan et fint diplom her, blandt de her 54 udgravede bunker, der er oppe på 10. batteri. Der har boet her på stedet i løbet af de sidste mange 100 år. Så skal jeg selvfølgelig også fortælle jer lidt om nogle af alle de her fantastiske kunstgenstande, der er her på Vorgård. Det er selv sagt, at jeg kan ikke nå det hele, fordi der er intet mindre end 8.000 af dem. Så jeg har lige peget noget ud af det, som vi skal høre om i dag. Det er sådan, at Vorgård i dag består af 2 fløje. Hvor det ikke var corona, vi frygtede, men russerne. Derfor blev der bygget atombombesikre bunkere i en lang række danske byer. Blandt andet her i Lemvig, hvor historien om den lokale kommandocentral lige nu er ved at blive kortlagt af Lemvig Museum. Når går i baglås herude, så skal personalet altid kunne komme ud. Herinde har vi politimesterkontoret. Christella Jacobsen er snart færdig som kulturarvsformidler på Aalborg Universitet. Nu er hun i praktik og skal kortlægge den godt skjulte lokalhistorie. Det er gasmasker. Fra før verden gik corona. Lige før man kunne bruge den.